Nej, tæt. Nej. Var det ikke? Ja, den var ude, jo. Oh, hey. Jeg er sgu piger. Og vi har fritter. Jeg er sgu piger, piger, der spiller. Spiller nummer 4. Det er meget sagt. Ja. Klar, fritter, Alberte. Filmer dig, ja. Har vi hjørne på den anden side? Godt, Jakob. Godt og godt, Jakob. Kom du, Alberte, klar derinde. Er skadet. Kom, fritter. Kom så, vidt dækken gul. Vi må faktisk ikke se. Kom, kom Gustav. Vær klar derinde. Kom så, den er god. Kom, Alberte. Løb ud bolden, baba. Kom lige. Tag turen, Olli. Tag turen, Olli. Nemlig, ja. Bare mod Norge. Det er lige Louis. Fortsæt, fortsæt. Hugge. Ej, kom igen, ellers godt tænkt. Tak. Mål, mål. Hvis vi heldig ender nu, har gjort det. Ja, en halv sejr. Ja. Det var en sejr den første halvleg. Der var sejr, var der ikke? Nej, det var den første halvleg. Nå ja, første halvleg, ja, det var en sejr. Første kamp, første halvleg. Åh, Olli, kom igen. Tag den i hånd, tag den i hånd. Åh, kom bredt. Louis markerer, ja. Ja, ja. Kald på den, kald på den, kald på den. Langt frem, Jakob. Op i hænderne. Se, nu bolden kun. Bliv ved! Hvad så, Drago? Nice stemning. Åh, så skal han være der, Magmut. Kom igen. Snak om med tæmning. Ja, hvad er det? En del planer der. Mange. Kamera. Det er okay, kan du høre det, Olli? Han vil trække lidt mere. Back up. Mark, vi skal ind back up, op til Jakob. Ja, Jakob. Løs. Skyd. Træk, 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 træk frem, træk frem. Godt, Mark Wood. God tur. Og så ind over med nu. Kom igen. Kom igen. God tur. Ja, det forstår jeg heller ikke. Hvad fanden kan der være målspark, når han blokerer? Det er en træning. Det kom igen. Det er fordi, nu har vi måske en chance for at vende, så... Du er stadigvæk på video. Er det fordi, at man var ude af stregen, måske på af stregen? Det så jeg ikke. Det kan de i hvert fald heller ikke se. Åh, han har holdt bolden. Fortsæt, fortsæt, fortsæt. Kom igen. Bliv ved! Uff! Godt, drenge! Vi har ikke nogen forsvarsspillere lige nu. Jeg har ikke nogen målmand. Så er det 0-0 i går? Jo, jo. Jakob, mål! Mål! Gå på målet, Jakob! Jakob! Mål! Kom og vælge mig! Godt, Louis! Jeg kan lige have Louis i ambulancen en gang. Det er godt.
Løb, Marco! Løb! Oliver! Spil den, Olli. Ja, så er to mænd derinde foran. Rødt også. Hva? Det er Jacob. Spark væk. Jeg kan ikke sparke så langt, Olli. Ned og hente den, Olli. Ned og hente den. Ned og hente den, ned og hente den, Olli. Jeg markerer, så han kan se dig. Ja, den skal du hente dem der. Godt, Jacob! Godt, Jacob! God redning. Snart vand. Godt, ja. Godt, ja. Jeg kan aldrig bælge dem. Jeg har kørt nogen uden snart vand. Hvad laver du ud med? Jeg har lavet dumt. Tag den i hånd! Jeg tror, den er varm eller sådan noget. Vi skulle lige lære din søn det der. Er der handsker på? Nej, han gider da godt stå på mål i kamp, jo. Nej, han gider ikke stå på mål. Han hader at stå på mål. Kald på den, Marco. Kom igen, Viggo. Ej, der var lige heldigt der. Kom nu, hjælp ham lidt. Kom nu, ikke. Sådan. Kald på den, Mark. Sådan der, endelig noget spil. Lyse stille, Herber. Og se nu. Kom igen, kom igen. Kommer nu, Louis. Kald på den, Baba! Kald frem, Oliver! Ja. Ej, Olli! Kom nu, der er stadig ikke spil! Se! Kom så, Drago! Godt, Louis! Over til Drago med den! Kom igen! Louis, vi skal holde øje med ham. Sikkert spil. Bare lad den gå. Stop, Drago med også. Du er tilbage med det samme. Tiltræng. Nå. Han dør det, ikke? Det jeg mener, han står nok til at få dem at komme ud og spille mærke. Ja, ja. Godt sig. Godt spil, Arvid.
Fortsæt, Olli. Halv på den. Hug! Aflevere! Op igen. Gå ud, Anders! Gå ud, Anders! Ud med ham! Godt, Anders! Godt, Anders! Må du huske at aflevere, ikke helt tilbage til faglinjen. Husk at aflevere. Det skal løbes væk. Du tænke, det løbes væk bagefter. Det tror du kan mærke. Det kan vi. Smerter, det er bare en svaghed, der forlader kroppen. Ligesom man kommer godt. Og det er din far, der betaler. Ja, jeg dog. Godt set, Olli! Ja, ja, kun dem! Markus får markeret sig. Prøv lige en stor lille mål, da. Lad os nu få den fucking sejr. Vi går for jul. Ja,
Så Marco, løb, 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 ja, en mand ind bag, og så sidder nu. Ja! Kom igen. Kom igen, Marco. Kom igen. Hvis I scorer et mål, så giver jeg den McDonald's. Til hele holdet, eller hvad? Ja. Kom så, Olli. Hvad er det for langt? Kom igen! Det er ikke en boksekamp. Skal de hænder der op for? Det er meget godt der. Kom, Laurit! Kom, det sidste! Du er godt. Ja, igen! Ja! Og så løb! Ja, Marco. Kald på den, Marco. Så står man og kigger, hvad der går. Kom herud. Den her vej. Træk lidt ud, du skal trække dig fri. Du skal ikke over til ham, du skal trække dig fri. Kom, hjælp ham lidt! Så løb frem! Så løb frem! Og så kald på den! Kald på den! Hele vejen! Kom igen, dreng. Det er bare for sent. Marco, du skal herud. Så frem. Godt spil. Kom igen. Så jeg får fået på til Martin. I to, han er en. Kom nu. Det er op igen. Det er op igen. Kom nu. Drago.
Fremad. Der er to mål. Hurtigt, hurtigt. Hurtigt, Olli. Drago er fri. Løb i hold. Sådan. Ui, sikkert spil. Så han skår to mål i dag. Ja. Hvad siger Lenny? Nå, så sidder vi jo derfor. Nej, nej, nej. Bare skrue. Det er sådan en ikke det er ind i bænden. Mark må tænke gul. Åh, han var fint. Øj, det var ellers synd. Ja, det er synd. Fortsæt, fortsæt. Den har jeg også set inden endda. Er der ingen dommer, vel? Han dømmer straffen. Han dømmer straffen. Ja. Hvad? Ja, sådan den er, der dømmer straffen. Det er ikke vinde. Det får det får vise at det er giftig gæst. Nej. Kom så Anders. Kom så Anders. Han skal over. To mere. Kom så, Anders! Kom så, Anders!